Dag og velkommen til. Mit navn er Jacob Kjøller. I dag der skal vi snakke en lille smule om inspiration. Inspiration kan man hente mange steder, og jeg bruger udtrykket hente, fordi jeg synes, man er nødt til at ligesom opsøge et eller andet for at rent faktisk lære noget og prøve noget nyt herind. En af de steder, jeg henter meget inspiration, det er bøger. Jeg har to forskellige typer bøger. Det her er omkring selvportrætter. Det fylder lidt for mig i øjeblikket, fordi fotografi det er som vi har snakket om før personligt, og man er nødt til at kigge lidt på det indvendige. Så nogle gange kan det godt være, at man skal kigge lidt på det selvportrætter. Her der har jeg en her. Anino Canestio, tror jeg nok, det udtales. Hun er en finsk fotograf, nulevende. Tror jeg faktisk, at nogen er med samme alder som mig. Laver nogle super fede selvportrætter. Og så er der Cindy Sherman. Hun er lidt mere etableret fotograf, skal vi kalde det. Hvis du ikke kender Cindy Sherman, så gå ind og opsøg hende. Hun laver nogle vildt fede selvportrætter. Og nogle meget stageportrætter. Men hun har været i gang siden, ja, jeg ved ikke, faktisk ikke, hvornår hun startede i 70'erne engang. En af de steder, jeg har indledt inspiration til 40 Hours, det er det projekt, som jeg går og arbejder på at afslutte og lave noget bog ud af i øjeblikket. Det er Suburbia. Og hvad har Suburbia med 40 Hours at gøre? Det har ikke andet at gøre med det, end at det er hverdag. Og det her hverdagskoncept, det synes jeg jo er super interessant. Fordi vi kan alle sammen gå ud og finde en eller anden opgave at fotografere. En eller anden model. Jeg fotograferer meget gerne modeller. Det er ikke noget problem. Men vi kan alle sammen gå ud og finde en model, og så tage et billede. Og så alle de andre fotografer, der har taget et billede af den samme model, de får noget, der minder meget om det. Men hverdag, det er unikt. Det er unikt for os alle sammen. Og det er Suburbia her. Det er tilbage, jeg tror, det er 60'erne eller 70'erne. Bill Owens har været ude og tage billeder af forstader. Jeg bor i et vildt kvarter. Det her, det kunne ikke være mere mig. Og det er sådan billeder, det gør nogle gange en smule helt ondt, når man ser dem indeni, fordi de rører mig, fordi de er en del af mig. Men det er bøger. Det er en meget stor del af min inspiration. En anden stor del af min inspiration, det er YouTube-videoer. Og det er ikke bare sådan om hvad som helst. Det er nogle af mange af de dokumentarer og portrætter, der er om kendte fotografer. Og der er rigtig mange af de ting, der har været i tv, de bliver stille og roligt frigivet på YouTube, så man kan finde dem. Og det er næsten hvilken som helst fotograf, man leder efter, sådan mere historiske kendte gamle fotografer, sådan som Cindy Sherman. Der kan man finde videoer om dem. Jeg sidder ved at lære lidt om Robert Mabelfon, tror jeg det udtales. Der laver nogle meget voldsomme billeder, hvis man ikke er til åbenhed. Hvis man ikke er åben, så skal man ikke se de billeder. Hvis man ikke er smule snappet for at bruge det udtryk, så skal man holde sig langt væk fra hans fotografi, og så er hans selvportrætter. Men ikke desto mindre, så er det sådan stadig at finde inspiration. Og hvorfor er det vigtigt? Jo, det er fordi, at jeg har, som I nok ved, været igennem et mentorship med en amerikansk fotograf, hvor jeg blev bedt om at vise mit kontor. Vise det kontor, der hvor jeg sidder og arbejder. Jeg er freelancer, både freelance fotograf og IT-mand. Så jeg bevæger mig en gang imellem, ofte på kontoret, så har jeg nogle faste kunder, som der kender mig, og det er meget fedt. Hvor jeg ligesom skulle fortælle, hvordan mit kontor så ud. Og så tog jeg kamera, så gik jeg rundt, og så tog jeg billeder af kontoret, og så sendte jeg dem til David, og så sagde han, det var han ligeglad med. Nå, okay, jeg kunne forstå, fordi han har selv bedt mig om det. Så blev jeg udfordret lidt til, altså sådan en lille kamera i hånden, det er et kompakt kamera, jeg kan ikke tænke så meget selv med det, men det kan jeg godt lidt alligevel, og det er derfor, jeg valgte den anden model. Den model, den skulle jeg RAW, jeg har snakket om den før. Jeg har sat den til at undereksponere selve billedet med et stop, og så kører flashen over et stop, det vil sige, at jeg får to stop forskel fra eksponeringen og op til højeste på flashen. Og det giver mig den billedstil, jeg gerne vil have. Det giver mig den her billedstil, man kan se det. Jeg linker et link til min video, så man kan se selve slideshowet med det. Der er 40 billeder. Der er lidt flere end 40 billeder her. Se, hvad har jeg her med baby. 40 hours, det drejer sig for mit vedkommende om samspillet mellem arbejde og hverdag. Og jeg har små 70 billeder her, som jeg skal have lavet til en bog. Og det starter jeg starter men jeg fortsætter med det. Så nu har jeg fået billederne printet ud i en ordentlig kvalitet, så jeg kan vurdere og forholde mig til, hvordan det er. Jeg kan ikke lave det på en skærm. Jeg har prøvet. Det fungerer ikke. Jeg skal op og hænge på væggen, og fra i morgen af, der hænger de her billeder her nede i min studie, op på en stor glasfacade, jeg har, eller
vinduesfacader, og så skal jeg stå og flå på dem. Det skal jeg nok bruge de næste 3-4 år på, fordi det tager lang tid. Nå, inspiration. Inspiration kommer ikke af sig selv. Vi bliver nødt til at arbejde for det. Og man kan ikke vente på, at den kommer. Man bliver nødt til at opsøge den en lille smule, og man kan opsøge den på mange måder. Man kan gå ud, som sagt, lede efter det. Man kan bare gå i gang med at skyde, fordi når man går i gang med at skyde, så sker der et eller andet. Find et eller andet åndssvagt lille objekt, en blomst, et æg, noget, og blive ved med at skyde det samme. Selvfølgelig skal der måske være en vis form for struktur på det, eller skal være noget liv. Fordi når man har skudt tilpas meget på et eller andet, så har man ligesom prøvet det hele. Og man har en tendens til, det har jeg i hvert fald, og det tror jeg rigtig mange andre har også, at skyde det åbenlyst. Man bliver nødt til at lede en lille smule, og jo mere man skyder det åbenlyst, jo længere kommer man. Og så på et tidspunkt, så sker der noget, man siger, nu gider jeg ikke det her mere. Og så lægger man kameraet. Det er så det, man skal lade være med at lægge kameraet. Man skal beholde kameraet i hånden, og så skal man begynde at skyde videre. Fordi når man er kommet til det punkt, det er ligesom når man dyrker en eller anden sportsgren og rammer muren, så skal man videre. Man skal videre over på den anden side af muren. Det er det samme med fotografi, som det er med sport. Man skal videre. Når man kommer videre, så sker der noget andet. Så begynder man, jeg i hvert fald, at blive opleve verden, og blive klar til at opleve verden på en anden måde. Og det her motiv, som man engang har. Så når man først har taget de åbenlyse billeder, så fortsætter man. Fortsætter, presser på. På den måde, der åbner inspirationen for mig. Og så kommer jeg også ind og ser det personlige i de ting, jeg laver. Fordi hvis jeg ikke ser det personligt, så kan det være ligegyldigt. Det var sådan set alt det, jeg lige havde at sige nu. En hurtig opsummering. Inspiration. Bøger. Masser af bøger. Aldrig for bøger nok. Gå ind på bibliotek. Lån bøger. Jeg fandt den her på bibliotek, kan lige løbe frem. Drum med, hvad det hedder, Chris King, dansk fotograf, hvor han har taget et 35mm kamera under et ophold i Irland, fordi folk ikke mente, man kunne lave noget kunst med 35mm kamera. Så har han simpelthen siddet på et værtshus en hel aften, eller en bar, eller hvad man kalder en pop over Irland, og fulgt den her gamle mand, hele vejen igennem. Jeg kommer tilbage til den her bog på et andet tidspunkt, jeg kommer tilbage til flere bøger. Fuld den der gamle mand hele vejen igennem og få lavet et rigtig fedt billedprojekt. Så bøger, masser af bøger. Der er alle de der hverdagsting, som vi ønsker, eller vi oplever hele tiden at gå igennem. Så inspiration, ud og opsøg det. YouTube-videoer om fotografer. Instagram, find de bedste fotografer, sortere alt det væk, som der bare er metervare. Find nogen, der rører ved noget. Og så komme ud og lave noget selv. På den måde bliver man inspireret. Det er sådan tre ting, der gør, at man, der sker noget. Snak. Endelig snak med nogen om fotografi. Jeg havde en god aftale med Jon, også fra Fotomalia af her forleden dag. Eller ikke en aftale, en god snak med Jon fra Fotomalia af. Og vi snakker om det der dialogen omkring fotografi. Fordi vi går sådan lidt over, at skal vi tage den nye masterclass, der kommer fra Fatamorgana, den der hedder Extended, der løber et helt år. Hvor man mødes og snakker fotografi en weekend. Og det er simpelthen så vigtigt at snakke og snakke og snakke. Det lyder åndssvagt, at man skal snakke om et billedsprog. Men det er rigtig, rigtig vigtigt, fordi når man snakker, så bliver jeg i hvert fald motiveret til at gå og lave noget nyt. Og bare det at gøre klar til min workshop, det har givet mig 4 nye projekttanker i hovedet. Jeg skal lige lave 40 hours, sådan nogenlunde færdig. Og så skal jeg videre med nogle portrætprojekter. Så. Men det var det, jeg havde om inspiration i dag. Ude at opsøge det, om det er på bøger, YouTube-videoer, eller skyd selv. Det er ligesom de muligheder er. Og så selvfølgelig snak om det. Snak med andre fotografer. Det er rigtig, rigtig vigtigt at have et netværk af dygtige, aktive fotografer. Jeg lagde lige tryk på aktive, fordi jo mere aktiv det er, jo mere kan de inspirere dig, jo mere sker der for dig i det fotografi. Men ja, det var alt, jeg havde at sige denne gang. Vi snakkes. Ses.